Sådan der. Som I nok ved alle sammen, mit navn det er Dalle. Min bedre halvdel sidder lige herovre. Hej hej. Og så har vi så Garfield, der er i gang med at gøre sig selv ren. Han har fået noget... han fik sig en mad her den anden dag. Han er ikke helt færdig med den endnu. Og så er der jo lige det, at jeg vil også gerne informere om, at vi er i live. Vi har det godt. Så bare roligt. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi har det fint nok. Og som der også ligger i det, det er, at i dag der er det onsdag, den 18. juni 2025. Og vi skal til at lægge lidt flere videoer op. Synes du ikke? Det skal vi. Og så må vi så se efter, om vi ikke kan få det hele til at køre ordentligt med tingene. Ja. Hvis det er, at de kan høre et eller andet, der blæser i baggrunden, så er det vores blæser, vi har til at stå, fordi det er rimelig varmt i dag. Men jeg vil bare lige sige, at vi har det fint, vi har det godt, der er stadigvæk liv i os, og vi ses.